Jeg har vidst det hele tiden, det med Sander, at han er utro. Sådan noget kan man bare mærke. Vil du gifte dig med mig? Nej, Patrick. Nej, det skal du altså ikke. Nej, det er... Nej, det kan jeg godt se. Undskyld. Er du glad for din taske, Mia? Ja. Mm. Den er også fed. Ja, rigtig glad for den. Ja. Mm. Jeg har fået en med ind til dig, Stig. Okay. Ja. Nå. Ja, Stig. Vi har nok haft banderet bukserne på, hva'? Ja. Den er lidt stor i det, men altså... Synes du det? Den er også, fordi jeg er lidt... Måske fordi jeg er lidt højere, end du er. Det ved jeg ikke. Ja, det kan selvfølgelig godt gøre noget om. Mm. Det kan det. Yeah. Ja. Slip ham! Hvis du vil have den mindste chance for at få mig tilbage, så sætter du dig ned lige nu. Og venter. Røvhul. Så kan I jo spise lidt dessert imens. Du æder med mig for meget. Line, ha? Hvis vi endelig skal tage den diskussion her, ikke, så er jeg ikke den eneste, der har bollet udenom. Vel? Du har ikke bestilt andet end 7 år. Ved du hvad, det var forretning. Det ved du udmærket godt. Og for øvrigt, så har jeg aldrig lovet om det. Du æder med mig, dum svin, du er. Nej! Monika, åbne døren. Kør. Nej! Stop! Bare kør.